Jeg synes, det er forfærdeligt. Ja, det er også. Hun vil ikke ud. Hvad mener du med, at hun ikke vil ud? Hun kan ikke lide sin replik. Ej, for fanden altså. Men Nana er ikke ude. Hun kan ikke lide sin replik. Men hun havde det da fint under sangscenen. Du bliver nødt til at tale med hende. Hvad skal jeg gøre? Altså, Ja, du skal passe dit job. jeg kan ikke love noget. Husk nu, at vi har kun i dag Thomas. Og nu til dagens nyheder. Polen prøver fortsat at trænge igennem de danske grænser, men NATO afviser stadig at sende flere soldater til Sønderjylland. Noget som forsvarsministeren Hans Engel udtaler som en altafgørende sag for bevarelsen af Danmark. Regeringen holdt et pressemøde i går. Undskyld, hvis jeg forskrækkede dig. Nej, det blev jeg ikke. Har jeg Ernst sendt dig? Nej, han har ikke sendt mig. Kommer du ikke med ud? Med det her? Er der noget med manus? Peter Pade. Jeg kan altså godt mærke, at jeg stadig er helt vildt bange for de der sådan knaldperler. Nana, det kan jeg godt forstå, men der er intet at være bange for. Ja. Ja, hvad? Ja, det er, hvad der står. Kan du ikke selv høre det? Nej. Vi lyver over for børnene. Jeg synes, det er lidt grovt at sige, at vi lyver for børn. Hvad er det så? Altså, vi får jo ikke noget ud af at skræmme seerne. Ej, helt ærligt. Det er en replik, du lægger ud over alle os andre. Det er da nemt nok for dig at sige. De børn, de stoler på mig. Jeg kan ikke udnytte den tillid på den måde. Hvad nu, hvis det er nødvendigt? Det er propaganda for børn. Jeg kan heller ikke lide det, okay? Det er der ikke nogen af os, der kan. Men vi er nødt til det. Du gør jo bare dit for at skabe en lille smule sikkerhed hos de børn. Er det så slemt? Der ligger et manus derinde. Kan du ikke hapse det? Hvordan gik det? Hun er meget stålsat. Kan vi ikke bare stoppe for i dag? Nej. Produktionen vil have den ned hurtigst muligt. Ja, hun skal bare sige den replik. Men Ernst, altså, hun er blevet fuldstændig vanvittig. Hun står og siger, at vi lyver for børnene. Hvad stopper hun? Lyver? Ja. Nana? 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 Nana, åbn op. Hvorfor gemmer du dig egentlig? Ja, vi andre, vi løber jo ikke bare vores vej, vel? Hvem er det, du stikker af fra? Er det mig? Thomas? Børnene?
Hør nu her. Hvad med børnene, hvis vi nu ikke får afsnittet færdigt i dag, så det er klar til i morgen? Jamen, der er det måske allerede for sent. Og hvordan vil de finde ud af, hvad det bliver af Nana? Hør nu her. Kom ud, så vi kan få lavet det sidste afsnit færdigt i tide. Hvad siger du til det? Okay, så mangler vi bare de sidste optagelser inden tegnefilmen. Er du klar, Nana? Ja, det er hun. Gør det godt, Thomas. Okay, ro på sæt. Kamera. Yes. Lyd. Lys. Scene 3, take 1. Hej Peter. Hvorfor gemmer du dig, Peter? Jeg er bange For hvad? for bomberne. Bomberne. Ja. Og de kommer og springer legehuset i luften. Rolig nu, Peter. Bomber er jo bare ligesom store knaldperler. Ah. Knaldperler. Ja, du ved, dem man kaster på jorden, og så siger de bang og en høj lyd. Nå. Nana, Ja, hvad så, Peter? jeg kan altså godt mærke, at jeg stadig er helt vildt bange for de der sådan, knaldperler. Altså, har du spist klosuppe med kikboller, eller hvad? Cut. Godt reddet, Rasmus. Hvad sker der, Nana? Til børnetv. Det er jo ikke ligefrem Shakespeare. Okay. Er du klar igen? Vi tager den fra knaldperler. Scene 3, take 2. Action. Jeg kan mærke, at jeg stadig er helt vildt bange for de der sådan, knaldperler. Det kan jeg godt forstå. Det er også okay. Det er okay at stille spørgsmål, og det er okay at være bange. Atombomber er farlige. Stop! Hvad helvede har du gang i? Jeg kan ikke, Ernst. Okay, jeg tror lige, vi tager 5 minutters pause, og så... Nej. Vi har allerede spildt halvdelen af dagen. Nana, det er jo bare børn. Altså, de er dumme. De tror på en talende skildpadde. De kan sige hvad som helst. Jeg ved ikke. Jeg tror bare, jeg er bange for, at vi gør noget forkert. Det vi gør. Skal vi stemme om det? Ja, Nana. Lad os stemme om det. Nu hvor du er så overbevist om, at din mening er den eneste rigtige. Ja. Lad os høre dine kære kolleger, om de er enige med dig. Ræk hånden i vejret, hvis I mener, at den sidste time er nær, eller at I mener, at bomberne vil eksplodere. Eller ræk en hånd i vejret, hvis I mener, vi skal holde os til manus.
Skal vi så holde os til manus? Nå, skal vi ikke få den nu? Husk din replik. Kamera. Ja. Lyd. Ja. Lys. Scene 3. Take 3. Action. Jeg kan godt mærke, at jeg stadig er helt vildt bange for de der sådan knaldperler. Det kan jeg godt forstå, men der er intet at være bange for. Er du helt sikker? Ja. Så længe man bare stoler på de voksne. Nej, Nana. Man kan da ikke sidde på de voksne. Ej, nu fjoller du, Peter. Jeg taler om at stole på nogen. Nå, men hvad er det der sådan stole så for noget, om jeg må spørge? At stole på nogen betyder, at man tror på, at det, de siger, er sandt. Og at de holder det, de lover. Ej. Og jeg stoler på dig. Og jeg stoler også på dig, Peter. Og ved du hvad? Jeg tror, det er blevet tid til den aller sidste tegnefilm. Nej, så håber jeg, det bliver en god en. Godt. Skide godt. Det var det. Tak for i dag, Nana. Pak lige de der ledninger. And danger threatened him, he never got hurt. He knew just what to do. He ducked and covered, ducked and covered, ducked and covered, ducked and covered. He did what we all must learn to do. You and you and you and you, duck and cover. Be sure and remember what Bert the Turtle just did, friends, because every one of us must remember to do the same thing. That's what this film is all about. Duck and cover. Remember what to do, friends. Now tell me right out loud. What are you supposed to do when you see the flash? Duck and cover.